Nej. Alle tider. Sådan. Du, Dansk Folkeparti, har ikke mindst i dag gjort hele Blå Blok mere EU-skeptisk. Og det er du faktisk hævestolt. Ja. Hop nu, det slutter. Det er faktisk. Tak for. Hvis dit parti bliver størst i Blå Blok efter valget, så kan du ikke fraskrive dig ansvaret længere. Derfor går du til fødning. Jeg kan koncentrere mig, så jeg kan ikke sige, vi skal ikke fraskrive os ansvaret. Vi vil meget gerne påtage os ansvaret. Og det kan man gøre både ved at være enig i regeringen, men også ved at være med i forpligtende aftaler. Også som et parti, der ikke er med i regeringen. Godt! Så tror jeg, hvis vi er blevet varme her i studiet, men du skal sørge mig også i seng derhjemme. Vi vil også gerne høre din mening, så find dig på Facebook, på Instagram, på Twitter eller på dr.dk. Og husk, at du skal bruge hashtagget #DRDinStemme. Vi glæder os til at høre, hvad du har på hjertet. Allerførst så skal vi lige runde et af jeres forslag her i valg.